Jamen, jeg hedder Niklas Knut, og jeg er projektleder ved Klimatorium. Og jeg vil fortælle lidt om branchen og hvad det er, vi laver. Bund og grund så er vi Danmarks internationale klimacenter. Og det håber jeg på, at jeg vil lige fortælle lidt om mere her. Så vi har en lille dagsorden her. Tre dele består den af. Den første del er lidt om, hvad er vand- og miljøbranchen. Og så i det, så vil jeg komme lidt omkring Klimatorium. Jeg vil forsøge at gøre det her rimelig kort. Finder vi ud af. Og så lidt om de projekter, vi arbejder med. Det er nogle projekter, jeg har hævet frem, som vi aktuelt arbejder på. Og det er noget vandfyrtårn i, omkring vandteknologi. Hovedformålet der, det er at få små og mellemstore virksomheder og startups til at udvide deres forretningspotentiale inden for vandteknologi. Og i de her projekter, der vil jeg snakke lidt om intro for hver af de her projekter, og så vil jeg gå lidt mere ned i datadelen. Jeg tænker, at nogle af jer, I er elektroingeniører og softwareingeniører, eller inden for den genre måske, og andre er måske helt ude for den branche, så håber jeg på, at I vil bære over med mig, hvis jeg er lidt for teknisk. Så kommer der en afrunding med en lille overraskelse til sidst, der står nede på et bord. Så, hvis vi lige hopper over i vand- og miljøbranchen, jamen så herover længst til, det må være jeres venstre. Jamen, bund og grund så er det regnvand, drikkevand og spildevand, og forurening af marine områder, eller forurening generelt set, som branchen arbejder med. Største del af branchen, det er sådan set stat, regioner, kommuner og så forsyninger, som er, hvad skal vi sige, dataejere, hvis vi vinkler den lidt med dataperspektivet. Så har vi nogle producenter. Det er så nogen, der producerer for eksempel observationsudstyr og så videre, pumper og så videre. Grundfos kender I måske. Dem vil jeg slet ikke bekymre mig om i dag. Jeg vil hellere bekymre mig om dem, der anvender de data, for dataejerne og sådan noget. Og lige en lille historie, det er, i 2010, der var det faktisk sådan, inden at vores regnvand, eller hvad hedder det, drikkevand og spildevandshåndtering i Danmark var håndteret af kommunerne. Lige indtil, at der var nogle fikse fyre og damer over på Christiansborg, der mente, at nu skulle vi spare på de offentlige finanser, og så udskilte man sådan set den del af forretningen fra kommunen ud i forsyningsselskaber. Private aktieselskaber, som er 100% ejet af kommunerne. Og samtidig med det, så er kommunerne sådan set også myndigheder, for eksempel til, hvad hedder det, byggetilladelser osv. Regionerne, de står for forureningsområderne og håndtering af det, og holder styr på, hvordan det ser ud. Staten ejer nogle vandløb, de ejer også noget natur. Kommunerne ejer også noget vandløb, som i bund og grund indgår i hele vandens kredsløb. Og så har vi rådgiverne herovre, der hjælper til at lave de løsninger, der endda skal laves, og sådan, som jeg vil præsentere lidt af her i dag. Jeg håber på, at det var sådan en lille intro til det. Det, der så er udfordringen her, og det er, at forsyninger, dengang man lavede det i 2010, så lavede man jo med lidt, så spændte man lige tommelskruerne, og så sagde man, at forsyningsselskaber som tommelfingerregel ikke må have et overskud på mere end 10% af den årlige omsætning. Omvendt, så må de heller ikke spilde noget vand. Så for eksempel, de må heller ikke have et spild på mere end 10%. Så jeg plejer sådan snusfornuftigt at sige, at det er plus minus 10%, det er, de har arbejdet med. Og det giver en udfordring i forhold til innovationsprojekter, forskningsprojekter og udviklingsprojekter i branchen. Og det giver et lille spillerum for forsyningen. De er meget, meget konservative, og de er meget regelbundne. Så hvis I sammenligner lidt med bankerne, dem tænker jeg, I måske kender lidt til alle de regler, de skal opfylde og sådan noget. Her er der også nogle regler, man skal opfylde, og man er bundet. Heldigvis har vi jo en løsning på det. Det er sådan set Klimatorium, og den er, Klimatorium er jo et fysisk sted. I så på forsiden det fysiske i Lemvig,
hvor vi har til huse. Og hovedformålet ved klimatorium, det er sådan set at få forskellige parter til at sætte sig sammen og komme op med nogle løsninger, for eksempel til håndtering af nogle stormfloder og lavtliggende områder, alt inden for vand og miljø. Der kom den. Og det vi arbejder med, det er sådan en mundret quadruple helix, hvor det er, at vi prøver på i sådan overordnet i alle de projekter, vi arbejder med, at få private virksomheder, vi får det offentlige med, vi får civilsamfundet, og så får vi så også videns- og udviklings- og forskningsinstitutionerne med. Fordi det, der også er udfordringen, det er, at vi har forskningsinstitutionerne, som mange gange laver nogle forskningsprojekter osv., men når det er, at man for eksempel ikke får funding til det, eller man siger, at nu er vi over i noget helt andet at arbejde med, hvad sker der så med de projekter? Den viden, bliver den videreformidlet? Er der andre, der kan få gavn af den? Og det er jo lidt en af grunden til, at jeg også er her i dag. Det er også at prøve at videreformidle noget af det, vi allerede har gang i. Noget, der har været i gang tidligere osv. Nå, I sidder der og keder jer lidt, tænker jeg. Så jeg har et spørgsmål til. Hvad er det der? Nogle bud? En pibe? Ja. Andre bud? Nej. Iltning? Ja. Nå. Det er en tegning af en pibe. Jeg havde engang en underviser, han var teknikumingeniør i elektro. Ham havde vi på det første lektion i fysik på HTX. Der fik vi at vide, der tegnede han den sådan en man til. Jeg har ikke lige gjort det så godt igen. Og det han sagde, og det der er meningen med den, det er, at det kan godt være, at man har en eller anden forestilling om, at det der, det er en pibe. Men i virkeligheden, det man ser, det er sådan set en tegning af en pibe. Og det er lidt det, vi skal snakke om i dag, det er de perspektiver, og det vi arbejder med, når vi snakker data. Bund og grund, så skal man se den sammenhæng, de her data, de skal anvendes i. Kort sagt, så vil det sige, at det duer ikke, at man observerer noget data i for eksempel absolute værdier, hvis du kun skal bruge det relativt eller omvendt. Og det er vigtigt at styre på det specifikke i dataen, altså være sikker på, at det man egentlig tager gang i, det er det rigtige. Eller så, hvis man har en input-model, og det er data, det man propper ind, det er noget værd lort, så bliver resultatet også derefter. Så har vi nogle projekter i det her vandfyrtårn. Vi har et projekt, hvor det er, at klimatorium er lige på. Læge Laura, der er projektleder på det her, det er omkring høfte 42. Det er sådan lidt misvisende navn, fordi i bund og grund så er det omkring forurening. Og jeg har taget et par billeder med, for at fortælle lidt om, hvad projektet egentlig har fokuseret på. Det er mere de her renseprocesser. For eksempel, hvis man har en jordforurening, eller for eksempel her i området i Thaisen, at man havde lidt et rødt vandløb, på grund af, at der var nogen, der havde smidt noget i spildvandsledningerne og sådan noget. PFAS har I nok hørt om. Det er sådan lidt en træls ting, i hvert fald i medierne. Og nu kan jeg jo godt være lidt provokerende, og så spørger folk, om I synes, PFAS det er et problem, eller hvad det er. Det lader jeg være med, fordi så får vi en alt for stor diskussion. Men i bund og grund, så gælder det om at finde ud af, jamen, hvad er PFAS? Jamen det er det her molekyl her, for eksempel. I bund og grund, så er det jo en nummering af en række forskellige molekyler. Og den eneste måde, vi finder ud af, jamen, er det farligt, eller hvad er det ikke? Jamen det er at blive oplyst om det via medierne og sådan noget. Der er en podcast, jeg har lige lagt et link her, som jeg tænker, I kan høre. Det om fra en læge, der er ansat på toksikologisk afdeling på Rigshospitalet. Der kommer sådan lidt don'ts and do ved PFAS. I bund og grund, så kan man så også diskutere lidt med PFAS, i og med at den er lidt politisk, fordi fra nytår af, der ændrer man faktisk detektionskrav, koncentrationskrav, for PFAS.
med en faktor 50, der reducerede man det. Så efter nytår, der hørte de nok, at der var en hel masse, der gik over grænseniveau og sådan noget. Og det er også lidt det, som vi spiller ind i, i hvert fald i den her sektor. Det er meget, det er sådan bundet lidt op på politik. Og så selvfølgelig fakta. Et andet projekt, vi har gang i, det hedder Trængende af Grundvand. Det er via University College, der er lead på den med Ronja som projektleder. Vi er med på den med Pernille. Vi har Lemvig. Der var nogen, der spurgte lidt om, hvor Lemvig ligger. Udkanten af det grønne der, det er sådan set Vesterhavet. Så vi er helt ude på tæt på kanten af Danmark. Projektområdet, det er i Bækmarksbro, syd for Lemvig. Og det her projekt, det er sådan lidt specielt, fordi at det ikke er så tit, at vi får lov til at have muligheden for at sætte en hel masse grundvandslokker op, og så monitorere grundvandet. Der er sat cirka 40 stykker op her i området. Og de data, nu kan godt være, at det bliver lidt langhøjere her, men de data, det er sådan set noget, vi ser her. Nu ved jeg ikke, om I kan se musen. Jeg vil lige vise jer. Så her har vi niveauet. Niveau 0, det her det er, hvor vi har terræn. Og så kan man så se, hvordan udviklingen er ved de forskellige grundvandslokker. Hvordan de går op og ned osv. Og så har vi så lige en, der stikker af her. Og det var sådan set lidt problem, fordi at der var vand over terræn. Og grundvandslokkerne var faktisk under. Så det gav lidt fejlresultater til observationer. Og det er jo også noget, man skal have med i. Hvilke metadata hører der sig med, når det er, vi laver de her observationer, fordi det er empiri, og det er noget, der er hammersvært. En anden måde at illustrere det her på, fordi det her det kan godt være lidt langhåret, det er, at man kan lave et... Så nu skal I tænke på, at I kigger ned på jorden, og så har en af partnerne vores, som set, lavet et potentialekort, der er gå sådan dynamisk, fordi at de her grundvandslokker, de er i den kategori med IoT, altså Internet of Things, hvor det er, at man sådan nogenlunde kan få resultaterne i realtid. Og så ud fra det her, så kan man så lave et potentialekort, der er sådan et dynamisk, baseret på nogle uger. Normalvis sådan en her, der tager man bare og siger for eksempel, hvis det er en uge 12, så er det sådan en, og den er statisk. Det er den gængse måde at arbejde med det her på. I kommer bare med spørgsmål, hvis I har nogle spørgsmål. Så har vi et andet projekt i samme område, og det hedder test og demonstration. I bund og grund så går det ud på, at man har et område, hvor der man gerne kan få små og mellemstore virksomheder til at teste deres udstyr. Så hvis der er nogen studerende eller andre, der har interesse i at for eksempel teste nogle nedbørsmålere op imod en reference, jamen så kan man jo så teste det og se, hvordan udstyret det ene taget er. I det her tilfælde, så har vi en SVK-måler, og SVK, det står for Spildevandskomiteen. Det er sådan et nationalt netværk, hvor der man har nedbørsmåler, og det er den, I kan se længst til venstre. Den er cirka 1,5 meter høj, og til elektroingeniørorienterede personer, jamen, så har vi i midten, det er elektronikskab, elskab med videre, dagen taget tilknyttet sådan måler. Rent lavpraktisk, så har vi lige en lille principskitse her. Vi får noget nedbør ned i en trakt, der sidder noget varme legeme. Det varme legeme kan for eksempel få sne og havl til at blive til vand, og så kommer det ned i et lille vippekar. Det vippekar, det bliver fyldt op til 0,2 mm, og så vipper den, og så bliver den registreret. Og det en typisk hændelse, det er jo noget, der indtræffer 15 minutter på en time. Hvis vi hopper over til de data, vi egentlig taget for ud, så får vi... skal vi lige se her. Vi får sådan set nogle intensiteter. Det her det er intensiteter mikrometer per sekund. Så har vi noget år og dato. Vi har et klokkeslæt. Vi har et stationsnummer. Så har vi en varighed for vores hændelse i minutter, og så har vi mængden af nedbøren i millimeter. Jeg tænker, I nok over her. Men det er sådan set det, man bruger til, når det er, man skal dimensionere ledninger og
til regnvand og drikkevand, eller til spildvand. De der intensitet, de kan også blive afbildet på en anden måde. Det her, det er noget, der er i fagtermer, der hedder IDF-kurver. Bund og grund, så er det så, hvad hedder det, intensiteten i forhold til en eller anden varighed. Og det er noget, vi bruger til, når der er, der skal dimensioneres for eksempel bassiner og så videre. Fordi et bassin, den formål med et bassin, det er, at man gerne vil forhindre for meget flow videre ned i systemet. Så lidt ligesom stopklods, kan man sige. Så derfor vil vi jo gerne være sikre på, at vi kan holde en eller anden intensitet med en længere varighed her. Der kan vi så kigge lidt på en 10-års hændelse, hvis det er et service nu. Det vil sige, at fra forsyningens side af, så er der, hvis det er fælles kloakeret, både drikkevand, nej, regnvand, og så spildevand fra hus, jamen så er det typisk 10 år, og hvis det er separat kloakeret, så er det typisk 5 år. En anden måde at skitsere det på, det er sådan til, at man kan kigge lidt på forskellige lokationer, og så kan man kigge på årsnedbøren, hvordan ser det ud i forhold til den spredning, der er. Det her, det er så spredningen i alle de intensiteter, der er egentlig bliver anvendt. I forhold til de forskellige årstider, efterår, forår, sommer og vinter. Det er bare lige for at give en lille idé om. Alt det her, jeg lige har snakket om, det er sådan set det, der falder ind i kategorien regnestatistik. Det er meget, meget nørdet, og det kan være svært. Det fandt jeg for eksempel ud af, da jeg lavede et speciale sidste år. Så de der IDF-kurver, som I så før, det er sådan set dem, I ser her, intensiteterne. Så prøvede jeg så at rangere dem rækkevis, hvad for en har den største værdi, og kolonnevis, hvor meget er vi har der, for at finde ud af en eller anden måde, prøve at kvantificere, hvordan kan man egentlig udvælge de her regnserier til at få de bedste resultater. Inden alt det der, så er der jo en filtrering af de her data, vi har her. Fordi nogle gange, så kan man godt have en eller anden værdi, der hedder måske 120. Og det man så skal vide, det er jo, hvad skal det anvendes til? Igen, hvis det skal ind i en model, hvor man ved, at sådan noget, det vil ødelægge modellen, og computeren vil gå ned, så skal man jo ligesom have det væk inden. En anden måde, man kan anvende de her data på, det er sådan lidt mere, hvad skal vi sige, snusfornuftigt og sådan lidt mere lavpraktisk. Altså, vi har nedbøren, som I kan se her, det er den blå, og så kan man sammenligne det med noget flow fra en eller anden flowmåler nede i noget rør eller et eller andet, når man er ved at pumpe væk. Det, man så kan undersøge, det er så, hvis man nu gerne vil have etableret noget nyt ledningsnet, jamen så kan man jo prøve kapaciteten, flowkapaciteten ind, neder og øver, og så se, hvordan ser det egentlig ud. Og det er så her, jeg tænker, at i hvert fald nogle softwareingeniører, de i hvert fald kan komme til at hjælpe lidt i den del af branchen, fordi pt. Så sker det jo visuelt, men hvis man kunne kvantificere det, proppe det i en eller anden maskinlæringsmodel, eller AI, eller et eller andet kunstig intelligens, jamen det vil jo bare være fedt. Så har vi et andet projekt. Det er omkring sætninger. Projektet det hedder offentlig tilgængelig dynamisk GIS-platform. Jeg forkorter den. GIS-projektet. Består faktisk af to dele. Jeg vil lige snakke om den her del her. Det er omkring sætninger. Så hele Danmark sætter sig eller hæver sig rundt omkring. På nuværende tidspunkt så giver det jo ikke så store problemer, bare i dag eller i morgen, men over tid, så kan det resultere i, at nogle rør, de egentlig knækker. Måden man så kan gøre det, monitorere det her på, det er at bruge de her fikspunkter. I 1990, der fik vi et nyt referencesystem, baseret på en eller anden middelvandstand, og det her så DVR90. Problemet er, at man etablerede ca. 70.000 fikspunkter, som betonknolde, hvor det er, at man måske har en kongekrone eller et anker. Der er i hvert fald en nede ved toldboden dernede. Men de bliver ikke vedligeholdt. Det der så er muligheden, det er, at man kan etablere de her reflektorer. Og de kan så via en satellit, der monitorerer dem cirka hver 6. dag, hvor der er, den måler x, y og z-koordinater, hvor z-koordinaten det er op og ned. Jamen så kan man jo sådan set få en eller anden måler, eller I kunne gå ud med en GPS,
prop den på toppen af reflektoren, og så gå med en anden GPS, og så sætte nogle koder, for eksempel på nogle runddæksler, eller hvis man skal bygge et hus. Det, der så er fidusen her, det er jo så, at man kan få muligheden for at se ændringerne over tid. Og det kan vi for eksempel se her. Det her det er så fra Lemvi, fra en reflektor, hvor man kan se, at der er en ændring. At det her område, det sætter sig, og det her det er millimeter. Men millimeter, det har med at blive til centimeter over tid. Så, og det man så har fundet ud af, det er, at man faktisk kan lave en lignende fremskrivelse, baseret på de her observationer. Hvad tænker I så, man kan bruge det til? Jo. Når det er, at man for eksempel skal lave en nyt nedledningsnet, eller et eller andet byggemoden, eller lave et helt nyt område. Jeg ved, her på universitetet, der skal man have bygget rundt, bygget om, og man, så skal man jo være sikker på, at det, der bliver lavet, det også kan holde til fremtidige nedbør og sådan noget. Det kan man jo gøre ved at lave en 2D-model af noget overvandsflow. Så det, I skal tænke på her, det er, at man har et eller andet opland, det er det farvet her, og så har man jo så kørt en simulering på baggrund af det nedbørsdata, vi lige har kigget på fra et andet projekt der. Og så kan vi jo sådan set se, hvor meget vand, der egentlig stiger ned fra op, for eksempel, og kommer til. Og så kan man sådan set se, om de løsninger, man egentlig har lavet, det er ok eller ikke er ok. Det, der vil være fidusen her, det er, hvis at det hele det er baseret på nogle online observationer, der hele tiden ændrer sig, så kan man jo bare trykke på en knap, og så kan man jo få den til at køre en ny simulering, der opdaterer det hele med de fremskrivninger og så videre, man gerne vil. Jeg kan også lige nævne, i den anden del af projektet, der kigger vi meget på vanddata. Hvor det er, i og med branchen, den er lidt konservativ og sådan noget. Vi er glade for open source data og frie data og så videre. Så nogle af de data, de bliver faktisk meldt ind til miljøportalen, for eksempel grundvandslokkerne og sådan noget. Det, der så er fidusen, det er så, at det kan så blive anvendt i for eksempel noget varsling og oversvømmelse, som DMI de har gang i. Omvendt, så kan andre også få gavn af at se på et kort. Jamen, der er simpelthen masser af observationer i det her område, så behøver vi ikke at skal have lavet nogen, fordi dataen de er relativt gode. Så er det en lille overraskelse. Jeg har fået lov til fra Lemvi Vand at tage en prøve med noget vand, som jeg håber på, der kan blive sendt ud. Og så vil jeg gerne høre, hvad I tænker om det her. Jeg kan lige komme lidt med noget baggrundsviden. Det vand, I kommer til at smage, det er for det første på eget ansvar. Det er fordi, at vand det er jo kategoriseret som fødevare. Og det der vand, det er så noget, der aldrig kommer ud fra et vandværk. Før det egentlig har været igennem nogle filter og sådan noget. Så det der, det er det ro drikkevand, som der bliver pumpet op fra for eksempel der, hvor at man kan monitorere med grundvand og sådan noget. Og ja, hvis nogen af jer er begyndt på at dufte lidt, fordi indtil videre, nu har I brugt nogle af jer sanser. I har brugt synsansen og høresansen. Nu skal I i gang med følesansen, og I skal i gang med lugtesansen og smagsansen. Og jeg er lidt interesseret i, hvad I tænker om det vand der. Hvad det dufter af, hvad det smager af og så videre. Altså jeg vil sige, da jeg skulle selvfølgelig lige prøve det derinde, I fik det. Bare lige for at være sikker på, at det var sådan nogenlunde ok. Da jeg så den, der synes jeg faktisk, den var overraskende klar i forhold til nogle af de andre. Jeg har set nogle gange, så har de været sådan noget rødlige på grund af jern. Den her, den smager ikke af jern, for det første. Den kan godt lugte lidt af noget, måske noget svovl eller et eller andet i den stil, tænker jeg. Men når man så drikker den, så er den fin. Men der kan godt være en eftersmag bagefter. Men i bund og grund, så kan den faktisk være møghamrende beskidt, og når den så kommer igennem filterne, jamen det, så bliver det måske lidt ligesom den der, eller det, I en taget har fået der.
Og farven, det er jo simpelthen for syns skyld. Der er ikke nogen, der gider at se på noget beskidt vand. Eller drikke noget. Bare lige for lige at samle den der op igen. Det er også en anden måde at indsamle data på. Det er simpelthen, udover at vi kan have nogle, hvad skal vi sige, elektroniske ting, der kan observere data. Vi kan have nogle algoritmer eller andet, der kan automatisk kvalitetssikre data, evaluere data og sådan noget. Så kan mennesker sådan set også stå for en stor del af det. Men man skal bare lige vide, hvornår er det, man skal bruge, hvilke værktøjer og til hvilke formål. Og igen, det vigtigste, det er at finde ud af, hvad er sammenhængen. Det her data, det skal anvendes i. Det er også vigtigt at være sikker på, hvis det er, man gerne vil dele data, at man ikke sender noget data ud af sit eget hus, som man ikke engang selv gider at anvende. Fordi så kan det godt være, at man bliver en lille smule upopulær. Så havde jeg et møde i går nede ved Skanderborg Forsyning, hvor vi snakkede sådan lidt de større tanker og sådan noget. Nu begyndte vi at gå lidt ud af nogle andre tangenter og sådan noget. Men det, der egentlig havde brug for i Danmark, det er en eller anden stor helhedsplan inden for infrastruktur og dataopsamling. Nu får vi nogle friske fyre lige om lidt, der snakker lidt om noget fjernvarme og noget energi og sådan noget. I har nok hørt om Power2X, at der bliver lavet nogle, hvad skal vi sige, Power2X-centre forskellige steder rundt omkring i Danmark. Noget af det, der skal der bruges vand. Har vi nok vand, eller har vi ikke vand? Og hvordan og hvorledes er der en masterplan for alle de her ting? Samtidig med det, jamen, så har vi faktisk en udfordring, hvis vi snakker om for eksempel vandværker, det er, jamen, kan vi bruge for eksempel noget kunstig intelligens eller maskinlæring til at kigge på for eksempel elpriser eller et eller andet i den stil. Det er jeg sikker på, at de andre de kommer ind på. Men i bund og grund inden for vand, jamen for private husstande, så er der jo to pukler. Der er om morgen og der er om aften. Men kan man glide det lidt ud og optimere det forbrug på en eller anden måde? Måske så er det jo noget samfundsstruktur, man skal ind på her. Det vides jo ikke. Men det er jo bare lige for at åbne den lidt op igen. Så i bund og grund, så de projekter, jeg har præsenteret for jer her, det er nogen, der er i gang. De slutter her til sidst i august. Og formålet er som sagt at få små og mellemstore virksomheder i gang. Det, der er bare lidt udfordring i den her del af branchen, det er, at vi skal gerne kunne lære at kravle, før vi kan gå. Så vi er sådan set sat noget tilbage sammenlignet med andre brancher. Jeg er sikker på, at vi kan lære noget af andre brancher, men jeg er også sikker på omvendt i forhold til data og sådan noget. Så er lige et par links her, I kan besøge dem, og så læse lidt om de projekter, vi har, og så også lidt om de her 4-tons projekter. Og det var sådan set det.